Tak for det flotte fremmøde. Jeg skal starte med at beklage og sige, at det er et ekstraordinært byrådsmøde, så der er ikke nogen spørgetid, og der vil derfor ikke blive etableret spørgetid med mulighed for at spørge byrådet om forhold, der måtte være relevante for Fredericia Kommunes ve og vel og drift, og forhold, som i øvrigt måtte have offentlighedens almenvældes interesse. Jeg skal også sige, at der er afbud fra Jakob Arndt i SF's gruppe. Til gengæld har vi Gunvor Meiggaard med os, og velkommen særligt til dig, Gunvor. Du har været med et par gange før, så det er ikke noget nyt. Men vi er jo lige glade for at have dig med hver gang. Det var lige ved, det lød forkert. Vi er glade for at have dig med hver gang. Det samme gælder i Socialdemokratiet, hvor Henning Due Lorentzen har meldt afbud. Vi har igen Ole Steen Hansen med. Ham er vi også rigtig glade for at have med hver gang. Velkommen særligt til dig, Ole. Og i Venstres gruppe har Pernille Jensen set sig nødsat til at melde afbud af arbejdsmæssige årsager også. Og vi har Jørgen Munk Hansen med i stedet for. Velkommen til dig, Jørgen, også særligt. Vi har et enkelt dagsordenspunkt, som vi skal behandle i dag. Og der foreligger ikke nogen konkret indstilling til forskel fra så ofte før, når vi sidder her i byrådssalen og skal tage stilling til noget. Der ligger to forslag, som der skal tages stilling til. Et fremsat af Socialdemokratiet og SF, og et fremsat af to grundforslag af Venstre, Dansk Folkeparti og Det Konservative Folkeparti. Jeg vil gerne, inden jeg giver ordet frit, bede om, at man noterer sig enighederne i de forslag, der ligger. For hvis man nøgternt ser på det, så er der faktisk meget, meget mere, der samler os, end som skiller os ad i byrådet. Til trods for de seneste par dages debat om forhandlinger, der ikke længere var. Vi er, når det kommer til vores folkeskole, og når det kommer til den nye folkeskole, vi gerne vil lave i dag, og som vi i øvrigt har været i gang med at kigge på i 1,5 år og tage et tilløb til, efter min opfattelse, sort på hvidt, nøgternt, 95, hvis ikke mere, procent enige om indholdet. Det kan godt være, at det ikke er et bredt forlig, det ender med. Men det er et godt afsæt for at give folkeskolen den ro og opbakning, den fortjener. Og give vores børn den folkeskole, de fortjener. At der er så bred enighed om kursen alligevel i byrådet i forhold til de forhandlinger, der har været. Så kan der være enkelte forhold, der skiller os ad. Det har desværre været tilfældet i den her sag. Det skal jeg være den første til at beklage. Men nogle gange står man fast på sit, og så må det afgøres i byrådssalen. Sådan er det i dag. Må jeg minde om, hvad det er, vi har villet alle sammen her i Fredericia. Alle 21 mand. Vi har ikke villet salami-metoden på skoleområdet. Alle byrådets politiske partier har tilkendegivet, at de til forskel fra andre kommuner ikke ønsker en langsigtet, men stensikker udsultning af folkeskolen. Altså en udsultning, hvor timerne bliver færre og færre, lærerne får mindre og mindre efteruddannelse, klasselokalerne dårligere og dårligere, og eleverne får ringere og ringere undervisning. Hvor der bliver mindre og mindre tid, for nu at sige slet ingen tid, til udvikling af folkeskolen, og hvor det hele er en lang, sej, daglig kamp om at få tingene til at hænge sammen i forhold til folkeskoleloven. Det er det, vi ikke vil. Vi har villet en anden vej fra starten af. Derfor har vi haft konsulentfirma til at hjælpe os med at anvise den vej. Derfor har vi haft en lang høringsfase for at høre på en lang række kloge mennesker her i byen på, hvordan den vej kunne betrædes, hvordan den kunne se ud. Vi har villet en vej, hvor vi fokuserede på individet, fokuserede på læreren og eleven, frem for på mursten. Det har været signaler fra samtlige partier i stort set hele den her fase. Om man nu lever op til det, det skal jeg ikke vurdere. Det skal I. Om man nu lever op til det, man har sagt hidtil, det skal jeg ikke vurdere. Det er nogle andre, der skal. Men jeg skal appellere til, at uanset hvad vi bliver enige om, eller ikke enige om i dag, så er folkeskolen for vigtig til at være en politisk kampplads fremadrettet. Vores folkeskole er vores fornemste guld. Det er der, vores unge, kvikke hoveder dannes for fremtidens arbejdsmarked. Det er der, vi skal levere unge mennesker ud og blive gjort parate til at tage videre uddannelse, således at de kan skaffe arbejdspladser til Danmark, og således at de kan producere, så vi kan fastholde et højt velfærdsniveau. Det område er simpelthen for vigtigt til at slås om partipolitisk, selvom man ikke er enig om de sidste 5% i en forhandling om en skolestrukturreform. For mig, for mit parti, for det forslag, jeg støtter, har det været afgørende, at der var udviklingspenge til folkeskolen. At der var lidt ekstra at gøre med. Således, at man som lærer kunne få lov til at udfordre sig selv,
således at de nye 4 distriktledere, som vi allerede er blevet enige om, 21 mand, skulle være der, og den struktur, som de har ført med sig, og som nogle af dem jo sidder her i dag, så de kunne pumpe noget op, der gør, at når vi ruller det her ud til næste år, så er det med begejstring, vores børn starter i skole i 2013's nye skoleår efter sommerferien. Så er det lærere, der glæder sig til at møde i den nye skolestruktur, fordi de ved, at her har vi fastholdt serviceniveauet, fordi de ved, at her er der mulighed for at udvikle sig, fordi de ved, at her kan man inspirere hinanden, her er der plads til det hele, her vil det ikke blive en daglig, evig kamp, som i andre kommuner, om at overholde loven for at fastholde minimumstimetallet. Her vil der være plads til inklusion, her vil der være plads til alt det, vi gerne vil, og her vil der være endnu mere plads til alt det, vi slet ikke tror, vi kan i dag, men som vi kan om et par år, fordi vi sikrer pladsen. Det er den appel, jeg har til byrådet, at vi sikrer. Det er det, jeg har hørt, vi har sagt mange af os, at der skulle være, og jeg håber, vi lander et sted, hvor det vil blive sådan. Med de ofre, som der måtte tages for at komme dertil. Inden jeg giver ordet frit til salen, startende med udvalgsformand Peter Weisel, og dernæst Socialdemokratiet, og i den efterfølgende respektfulde rækkefølge for partiets størrelse, vil jeg gerne sige tusind tak til 2 navngivende personer og en masse andre. Jeg vil tillade mig at navngive skolechef Claus Bylov og børn- unge og kulturdirektør Vibeke Kink. I har gjort et fænomenalt arbejde. I har stået hele byrådet bi på en objektiv, saglig og ordentlig måde. I hele den her proces har I simpelthen været afgørende for, at vi overhovedet har kunne komme dertil, hvor vi er kommet. Tak for jeres store arbejde. Det frederiциanske skolevæsen er i den grad i trygge hænder, så længe vi har jer 2 siddende ved roret. Tak til de mange medarbejdere, der er kommet med indspark. Tak til de mange forældre, der er kommet med indspark. Og jeg vil sige tak til den glade forældre, der har rost os. Men også tak til den vrede forældre, der har rist os. For der har været brug for begge dele. Tak for det engagement, vi har mødt, hvor vi har været fremme. Og ja, jeg taler også om det engagement, der var i Herslev Forsamlingshus for et par måneder siden, hvor der var rigtig, rigtig varmt at være, når man var politiker. Tak til byrådets partier, fordi vi alligevel blev så tæt på enige om et så vigtigt område. Men min største tak vil jeg helst ret om et par måneder. Nemlig takken til det byråd, der også efter i aften vil bakke sin folkeskole 100% op, uanset hvordan det lander. Og sørge for, at lærere og elever får den bedst tænkelige start på en eventuel ny skolestruktur. Hvordan det måtte ende med de 2 forslag. Vi skal have en af Danmarks bedste folkeskoler i den her by. Og forudsætningen for det er, at det her byråd bakker op om vores ledere, om vores lærere, og at vi hele tiden sørger for, at I har de rammer. At de har de rammer, som er nødvendige for at udfolde sig her. Og det står i modstrid i min verden til salami-metoden. Det er derfor, der ligger 2 forslag, som ikke er salami-metode, men som behandler grundlæggende strukturer. Der er en forskel på dem, og den har jeg selv synliggjort her. Med ønske om en god debat det næste stykke tid, og med ønske om, at vi holder fast i at bakke vores folkeskole op, også efter debatten og vedtagelse af et eventuelt forslag i aften, i dag, i eftermiddag, vi kan kalde det, hvad vi vil, men at vi ikke gør folkeskolen til en politisk kampplads. Det skal være min appel. Og så vil jeg give ord til Peter Weisel. Værsgo. God Peter Weisel. Tak skal du have. Jeg vil prøve at samle en lille smule op sådan på, hvad der i grunden foregået i hele den her proces. Det er jo en lang proces, som borgmesteren sagde, så startede den jo reelt for 1,5 år siden, og ved at byrådet besluttede, at man ville gennemføre en strukturanalyse. Og til det formål, der ansatte man, eller hyrede et konsulentfirma, som skulle stå for det, og man fastlagde en proces, som indebar en helt masse dialog med rigtig mange mennesker, som har arbejdet indenfor og har forstand på det at drive skole. Den første del af processen var en proces, hvor ingen politikere deltog. Det var altså en proces, hvor fagfolk og forældre, involverede skolebestyrelser med videre, de var dem, der var aktører. Jeg kan med god grund ikke vide, hvordan det var at være deltager i den proces, fordi jeg ikke var med. Men jeg har i hvert fald hørt, at den proces, den forløb godt, og at man fik mange gode diskussioner om fremtidens skole.
Og det gav så afsæt for, at konsulentfirmaet i november måned 2011 fremkom med en række modeller til, hvordan vores fremtidige skolestruktur skulle kunne se ud. Der var over 20 modeller, som viste så en række faktuelle tal, at hvad kunne der være gevinst ved den ene og ved den anden. De var ikke bedt om at lave en større pædagogisk vurdering. Det er meget væsentligt. Det var der nogen, der havde forventet. Det var ikke det, de var blevet bedt om. De var bedt om at lave nogle modeller for, hvordan vi sådan rent teknisk kunne lave dem, og hvilken økonomi der var i forskellige forslag. Det modtog byrådet, og det blev der taget nogle politiske drøftelser om, og det mundede så ud i, at man kiggede på det forhold, som der viste sig, og som jeg er helt sikker på for de fleste byrådsmedlemmer var en overraskelse. Det viste sig faktisk, at vi havde en struktur med et stort antal ledige pladser. Det vil sige, at vi havde altså plads til flere børn i folkeskolen, end vi rent faktisk havde. Nu kan man ikke køre med 100% belægning. Det kan man kun, når man laver flybooking, fordi der overbooker man. Det tror jeg ikke, man kan anvende inde i skolesystemet. Det kan man i hvert fald i en kort periode måske, men på den lange bane er det ikke noget, der fungerer. Så det er jo ikke noget med, at vi troede, vi kunne nå op på 100%. Men der var penge i at udnytte nogle flere af de pladser. Der var 1900 pladser sådan på det teoretiske niveau. Hvis vi kunne udnytte bare en pæn del af dem, så ville vi kunne få en besparelse, som så kunne udmønte sig i, at vi dels kunne få nogle penge i kommunekassen, dels kunne sikre, at vi kunne bevare det kvalitetsniveau, vi havde i folkeskolen. Og der er det væsentligt at sige, og det er meget væsentligt at huske på, at vi faktisk i dag, før vi eventuelt laver nogle forandringer, har en folkeskole på et niveau, der ligger over rigtig, rigtig mange andre kommuner, og også over de nabokommuner, vi omgiver os af. Så det har vi grund til at være stolte af, og det er endda uden, at vi har et af de dyreste skolevæsener. Det synes jeg, der er god grund til at have sig for øje og takke alle aktører for, lige fra ledelse til lærer til alle andre medarbejdere. Det er jo flot, at vi faktisk har det. Men det viste sig, og det var måske der, vi blev overrasket, at på trods af det, at så var der faktisk ledige ressourcer at hente. Og det var selvfølgelig en god erkendelse for byrådet, fordi det betød jo, at vi kunne sige, de 8 millioner, det var en bunden opgave, den var vi blevet pålagt alle sammen som byrådsmedlemmer, fordi vi selv havde været med til at beslutte det, at vi skulle putte 8 millioner i kommunekassen. Det kunne, da vi hørte tallet, så lød 8 millioner. Jeg tror, jeg var en af dem, der på de budgetsmøder, hvor vi forhandlede det, protesterede lidt, fordi jeg synes, det lød som et vældig, vældig stort beløb. Og som I kan høre, så tabte jeg den diskussion, fordi det blev de 8 millioner. Men da vi så de tal, så det mere, der blev jeg lidt fortrøstningsfuld, fordi det kunne vi faktisk godt realisere. Så de 8 millioner, de kunne tages. Derover kunne vi sikre, at vi kunne bevare det ganske gode niveau, vi havde, og så var der endda ekstra penge. Vi kom ud med en model, der viste, at der kunne være 29 millioner i alt, og så når man trækker fra, så kunne der være måske en 8 millioner tilbage til udviklingen. Det forslag blev så af et enigt byråd sendt ud i høring blandt alle involverede i skolesektoren. Og det gav selvfølgelig anledning til rigtig, rigtig meget debat. Og det er jo en del af demokratiet, at vi skal have debat, vi skal høre synspunkter på mange måder. Dels var der skriftlige svar, altså man kunne indgive skriftlige høringssvar, og det kunne man selvfølgelig gøre officielt, hvis man var en skolebestyrelse, en skole eller andet. Men hver borger kunne jo give sin mening til kende. Og det skete rent faktisk også. Der kom rigtig mange høringssvar. Der kom næsten 100 høringssvar ind. Sideløbende med det, både under høringsperioden og også efterfølgende, blev der arrangeret rigtig mange borgermøder og møder på skolerne, hvor politikere og forældre, skolebestyrelser og andre har deltaget. Nogle var med politisk deltagelse, og andre var uden politisk deltagelse. Og der var selvfølgelig mange forskellige politikere, der var involveret i den her proces. Og de møder, synes jeg også personligt, har givet anledning til rigtig meget en god debat. Det er klart, på sådan møder, der er der jo mange holdninger, og de skal brydes, og det er jo derudaf, der forhåbentlig kan opstå noget godt, altså noget, man ikke måske havde tænkt på forhånd. Så derfor, da vi var igennem den proces, og vi har fået alle høringssvarene ind, fået dem læst og fået dem samlet sammen, jamen,
der kiggede vi på, hvordan får vi så det her bragt frem til en beslutning. Vi havde oprindeligt besluttet, at den 27. februar var den dato, hvor vi skulle træffe en endelig beslutning, og dermed bestemme skolestrukturen i årene fremover. Vi valgte så, efter at vi havde set, hvor mange svar der var, og at der stadigvæk var behov for at drøfte tingene, at vi lavede en todelt proces. I det vi sagde, at den 27. februar, der ville vi kunne bestemme en del af det, nemlig den overordnede struktur, og så ville vi på et efterfølgende møde bestemme, hvordan man så egentlig skulle fordele den fysiske model, og derudover også tage stilling til noget omkring, hvordan er det indholdet i den her skole skal være. Og det blev så efterfølgende besluttet, at det møde, det var i dag. Og det har så selvfølgelig givet anledning til, at der er nogle af de høringssvar og de andre ting, de er blevet vurderet. Og derfor opstod der jo i processen nye modeller. Og det er der nogen, der måske som efterfølgende har fundet, at det var noget mærkeligt noget, for nu havde man jo taget stilling til én ting, givet høringssvar om den, og nu er det pludselig en helt anden dagsorden. Omvendt synes jeg jo som politiker, og måske også som borger, at jeg vil sige, at det må jo også være ideen i, at man holder en høring. Det vil sige, at hvis vi er ofte beskyldt, når vi er ude som politikere, for at vi har jo bestemt det hele på forhånd. Det er sådan en sætning, som jeg har hørt adskillige gange, også i den her proces. Men vi kan i hvert fald sige, at det har vi så i hvert fald gjort til skamme, fordi det havde vi sådan set ikke, fordi vi har ændret på den model, der oprindeligt var, og så de modeller, der i dag er på banen. Der er flere modeller på banen, men de er begge forskellige fra det, der var oprindeligt. Og det er en konklusion, på den høringsrunde, der var, og de mange ting, som er blevet fremført som ting. Navnlig handler det om Allé-skolen, som der var mange, der så rigtig mange både praktiske og andre problemer i, at vi flyttede børnene lukkede den og flyttede børnene ikke på Egomvejens skole. Det har vi lyttet til, og derfor er der så en anden model på banen, hvor Skjoldborgvejens skole bliver 0. til 6. klasse skole, og Allé-skolen bliver en overbygningsskole. Det er der så selvfølgelig nogen, der kan have andre holdninger til, men det er det forslag, der er enighed om i dag. Så er der en element tilbage omkring, hvis vi snakker den fysiske struktur, der hedder Købmagergade skole, og det er det, der egentlig skiller vandene i dag, sådan helt simpelt. Det er, at den ene del af byrådet ønsker at bevare Købmagergade skole, og den anden ønsker ikke at bevare den, ikke fordi man har noget mod Købmagergade skole, men fordi vi ikke vil have en situation, hvor vi har brugt alle pengene på forhånd, så der ikke er plads til nye idéer. Og det er egentlig det, der skiller os. Hvor mange penge er det så, kan man så sige? Jamen, det er 4,6 millioner om året. Der har jeg så på nogle møder efterfølgende hørt, det er da ikke ret mange penge. Det er nu mange penge i skolesystemet, når vi kigger på det. Hvis I ved, sådan en gennemsnitlig lærer regner vi med, at det er ca. 420.000. Så kan I dividere det op i 4,6 millioner. Det er faktisk ganske mange lærerstillinger. Så det betyder selvfølgelig noget, om vi kan spare de penge eller ej, have det råd til det. Og der er det væsentligt at sige, selvfølgelig kan de penge bruges til mange ting, de kan også bruges til noget, der ikke er lærerstillinger. Men vi er helt sikre på, at en del af dem vil blive brugt til at øge kvaliteten i skolesystemet, og det involverer jo også, at lærere kan bruge nogle af de penge på forskellige vis, også til stillinger. Så det er et meget væsentligt ting at fremføre omkring det. Og omkring det med Købmagergade i skole, så kan man også sige, det der bliver fremført, og det vil I så høre mere om, det skal jeg så ikke gå ind på, fordi vi nu ikke går ind for den del af det. Men vi kan sige 4,6 millioner om året, fordi vi måske om en 8 år eller 8-9 år har brug for en skole i Midtbyen, fordi vi får mange indbyggere fra Fredericia til C. Jamen det er jo cirka 40 millioner, vi så vil binde og tage ud af skolesystemet på det. Det synes vi måske er lidt for høj en pris. Så tror vi sådan set, det er bedre at bruge de penge på de børn, der er nu, og så tror vi på, at når vi har behovet, så har vi også råd til at lave en rigtig god ny skole på Fredericia C. Vi har i øvrigt i forbindelse med vores daginstitution, vi byggede op på Volden, lidt tænkt på den samme tanke. Den sagde vi nemlig, da vi byggede den, der opererede vi med, at den skulle afskrives over 10 år, fordi vi der regnede med, at man skulle etablere noget på Fredericia C. Så de to ting kunne måske komme til at passe sammen. Det er der cirka 9 år til nu, kan jeg så sige. Og derfor er vi så fremme ved, at vi har en model. Vi lukkede på det første møde, der lukkede vi Herslev skole,
Og det er jo så en beslutning, der er truffet. Ikke? Vi indstiller, og vi, det er i den her sammenhæng Venstre, Konservative og Dansk Folkeparti, vi indstiller, at vi lukker nogle skoler, vi skal gennemgå beslutningsforslaget lige om lidt. Og samtidig har hele specialområdet, og det vil jeg gerne lige runde med sig selv. Specialområdet, det er jo de børn, som vi i dag har, der går i forskellige former for specialtilbud. Lige fra specialtilbud til børn, som ikke kan bevæge sig, som altså er mere eller mindre ude af stand til selv at bevæge sig rundt, og som nogen, for hvem nogen der er liggende, at de også kan få undervisning til børn, som har behov for en kortere vej støtte til måske at lære at læse, eller til matematik eller andre fag. Det spænder meget bredt. Der har vi i mange år, ikke blot i Fredericia, men i hele Danmark, fulgt en politik om, at de børn tager vi ligesom ud af normalskolesystemet og giver et specielt tilbud i en særlig enhed på en anden skole eller en anden fysisk placering. Det er der sådan set ikke noget forkert i, at man gjorde, og man havde jo helt klart, da den politik blev indført, en forventning om, at det ville være alle tiders løsning, fordi der er jo ikke nogen, der i gang sætter noget, fordi man tror, at det ikke virker. Det var man overbevist om, og derfor var det jo en rigtig god løsning. Desværre har det vist sig, at det var det ikke i den virkelige verden. Det er ikke sådan, at de børn, der har gået i sådan et specialtilbud, med højere og større sandsynlighed får en uddannelse. Der er ingenting, der viser, at de får et bedre liv. Der er faktisk måske lige før, man kan sige det modsatte. Så det vil sige, at de specialtilbud har ikke givet den værdi, som egentlig var hensigten med dem. Og så havde de den bieffekt, at de faktisk var rigtig dyre, og at der var flere og flere, der gik på dem, sådan at vi var oppe på, at vi nærmede os, at 30% af skolens samlede udgifter blev brugt til det. Det er noget, som man er opmærksom på, ikke blot i Fredericia, men i hele landet. Det er sådan, jeg kommer lige fra et møde om det her i Horsens, hvor man har beskæftiget sig med det. Det er der rigtig mange, der beskæftiger sig med at sige, at det er ikke den rigtige måde at løse det på. Det handler om, det er, at vi får de børn, som egentlig lige så godt kunne gå i en almindelig klasse, og så få specielt tilbud på nogle områder på den skole, hvor de var. Det ville være en væsentlig bedre løsning. Så fjerner man dem ikke fra normalt miljø, fra kammeraterne, fra den skole, de går i. Man giver dem en støtte til det, der nu måtte være, som de har særlig behov for. Og hele den proces var noget, der egentlig kørte parallelt med den første udviklingsproces i skolen. Den kom så til her i slutfasen og indgå, fordi det besluttede vi i forbindelse med budget, at det skulle indgå. Jeg tror måske sådan lidt, at det har været med til at skabe en lidt forvirret debat. Det her det er sådan en af de, man kalder en bakspejlsbetragtning, så er man altid klog. Så kan man se, hvad man skulle have gjort. Men jeg tror faktisk, at det var med til lidt at forvirre, også fordi, at vi måske ikke, og det har vi sådan set måske ikke kunne svare på alle de mange spørgsmål, der stillede, fordi det her det var en proces, man skulle igennem. Vi har en forventning om, at vi kan nå ned på et meget lavere antal, der går i et eksternt specialtilbud. Vi har et mål, hvor vi regner med, at vi kan komme ned fra 5%, hvor vi i dag ligger, det er til omkring 2%. Men vi ved det jo ikke, fordi det er meget væsentligt at sige til de forældre, der har et barn, som har behov for særlig hjælp eller bistand. Det her det er en individuel vurdering af hvert enkelt barn. Det er ikke sådan, at nu tager vi dem over en kamp. Det er hver enkelt barn, der skal vurderes om dit fremtidige behov, så derfor kender vi ikke det endelige tal. Men det kom til at indgå. Og der var det første forslag, det gik på, at vi skulle lave en stor special til dem, som ikke kunne gå på skolen, for der er nogen, som ikke vil have nogen fordel af at gå i en normal skole. De skulle så gå på Allé-skolen, som så skulle være sådan en specialskole efterfølgende. Nu har vi så besluttet, at Allé-skolen skal bruges til noget andet, så det vil jo ikke længere kunne være. Så derfor er der i det her nye forslag lavet en model, hvor vi, ligesom alle de andre skoler, der laver vi en skoleenhed, der findes på flere matrikler, som vi siger, altså på flere fysiske bygningsmasser. Så det forslag, der nu ligger, det ligger også med en specialskole, der vil være på flere matrikler, og det her tilfælde, der vil det være på Skansevejens skole og på Allé-skole. Og det var der, hvor vi også havde dem, som var sengeliggende og andet. Så det er det, der lægges op til nu, det er, at vi laver en model på det område. Det er så også en af de steder, hvor der ikke er helt politisk enighed. Samtidig med det kan siges, at så vil vi lukke de to meget specielle skoler, vi har i dag, der hedder Ryttergårdsvejens skole og Mølledamskolen.
Dels vil nogle enkelte af dem måske kunne gå i en normal klasse, og andre vil kunne gå på denne specialenhed. Og det vil altså være en huslejebesparelse og andet ved, som ikke umiddelbart er regnet ind i budgettet, men det vil der selvfølgelig være. Så det er modellen for specialområdet. Så det er egentlig det, vi i dag skal tage stilling til, og jeg ved ikke, om I kan helt se, hvad det er, vi skal tage stilling til. Dorte har sat det op på tavlen nu. Og det er, at vi laver 4 distriktsskoler plus 10. klasse, som slet ikke har været involveret i den her proces, og så laver vi en specialskole. Og de består så i Venstre, Konservative og Dansk Folkepartis forslag af, at distriktsskole 1, den består af Brædstrup Pjæsted Fællesskole, den består af Skjoldborgvejens skole, og den består af Læskole. Så har vi distriktsskole 2, som består af Bøgeskov skole, Skansevejens skole, Egomvejens skole og Trellevejens skole. Vi har distriktsskole 3, som består af Lyng skole, Ertsø Centralskole og Bakkeskole. Og vi har distriktsskole 4, som består af Skærbæk skole og Tavlov skole. Og så har vi 10. og så har vi specialskolen, som så har en afdeling på det nuværende Skansevejens skole og en afdeling på den nuværende Allé-skole. Det er det, som vi bringer, og så samtidig så lukker man så Købmagergade skole, Mølledam skole og Ryttergård skolevej per 31.7.2013. Det er det forslag, som vi bringer på banen. S og SF kan selv redegøre for, hvor forskellen er, når vi når til deres indlæg. Det jeg vil sige til slut her, det er, at nu har vi selv sagt her, at vi siger distriktsskole. Det er klart, at de her skoler skal have et navn. Det er ikke en politisk beslutning. Det skal de nye skoler selv være med til at bestemme, hvad de skal hedde. Men det, som har været rigtig svært, fordi det betyder jo faktisk fremover, at vi får nu 4 skoler plus en 10. og en specialskole. Og det har været rigtig svært at forklare, at hvis vi nu tager eksemplet, at lad os bare tage ud i Tavler, nu kan jeg tage der, hvor jeg selv kommer fra, at nu får vi 1 skole. Om den så skal hedde Tavler Skærbæk skole, det ved jeg ikke. Det kan godt være, at den kommer til at hedde det. Det er så meget andet, der hedder derude. Tavler Skærbæk Idrætsforening og hvad det nu hedder. Så det kunne godt være, at den kommer til at hedde det. Men det er nu 1 skole. Så man skal ligesom opgive. Man går ikke længere på Skærbæk skole. Man går ikke længere i Tavler skole. Man går på en fælles skole, som har 2 fysiske placeringer. Og det vil sige, man kan egentlig sammenligne det med, hvis det nu havde ligget på den samme matrikel, så ville det være sådan, at man måske gik i 0. til 6. klasse, der gik man i A-fløjen, og når man går i 7. til 9. så gik man i B-fløjen. Der er bare lige den forskel, at B-fløjen i her tilfælde ligger lidt længere væk. Men det er den samme skole, med den samme overordnede ledelse, med den samme skolebestyrelse, med den samme struktur og samme indlæringsprincipper, samme mål og visioner. Og det er meget væsentligt at sige. Det har været rigtig svært at ligesom komme til at tænke på, at det her er en ny skole. Det er selvfølgelig vores håb, og det har jeg helt overbevist om, at når vi nu har truffet en beslutning, så tror jeg på, at alle vil sige, nu er det, vi arbejder for. Og det er jeg helt overbevist om, efter at have deltaget i alle møder, holdt møder med skolebestyrelsen, fællesråd, holdt møder med rigtig, rigtig mange. Det er klart, man har fremført sine synspunkter, man har sagt, hvis man ikke er enig, men bagefter, så er man enige om målet. Det er jo, at vi skal lave en skole, som gavner vores børn, og som sikrer, at vi får en fantastisk skole, der kan være med til at sikre, at vores børn får en uddannelse, vores eneste råvare, som vi virkelig har brug for i Danmark. Og det er helt overbevist om, at det vil alle, og der er forskellige, der også har stået op, så vi er uenige i det her, men når vi nu har truffet en beslutning, så står vi sammen, og så gør vi det. Så det vil være min opfordring til alle, ligesom Thomas kom med en opfordring til omkring det rent politiske til alle, at når vi nu har truffet en beslutning, så lad os stå sammen om at få det her til at lykkes, sådan at vi får en skole, vi er stolte af, og vi virkelig kan sige, at det var noget, der batter, eller vi har en skole, der batter, der gør, at vi kan få vores børn uddannet godt. Det er det, vi er hele målet med det her. Og vi tror på, at vi så har lavet en model, hvor vi også har ressourcer til at sikre, at det kan ske. Og det har været det helt afgørende, så vi ikke var ude i at lave en minimumsmodel. Det er det, som vi alle i byrådet er enige om. Det er ikke noget, vi synes om. Så med de ord, så vil jeg indstille vores forslag til byrådsbehandling. Tak for det. Uffe Sterner Jensen, værsgo. Og partierne behøver ikke at markere, de får ordet helt automatisk i den rækkefølge, hvor i deres vælgertal determinerer ordet. Ja. Værsgo, Uffe. Ja, tak.
Nu har Thomas jo i sin indledning fortalt os, hvad vi skal mene. Jeg vil nu godt lige bede om, at det får vi selv lov til at bestemme. Vi har fra første færd i Socialdemokratiet ivrigt deltaget i skolestrukturdebatten. Vi har deltaget i ganske mange møder. Jeg tror, vi har været næsten til dem alle sammen. Vi har fået gode høringssvar, nogen bekymring, og indimellem har vi såmænd også fået skæld ud. Folkeskolen i Fredericia er en hovedhjørnesten i vores kommune, i vores fælleskommune. Lykkes vi med folkeskolen, så vil vi lykkes med rigtig meget andet. For eksempel vil endnu flere unge gennemføre en ungdomsuddannelse. Vi ved jo i øvrigt, at vores folkeskole allerede gør det godt. Vi er flot placeret i sammenligning med rigtig mange kommuner i hele Syddanmark, så vi kan faktisk det der med at drive folkeskole i Fredericia. Der er opnået rigtig gode resultater, men vi skal naturligvis videre. Verden står ikke stille. Vi er som bekendt enige om, at vi fremover skal have 4 distriktsskoler, det er besluttet, som er fordelt på flere matrikler, ligesom vi er enige om, at vi skal have en højere gennemsnitlig klassekvotient. Socialdemokratiet ønsker at skabe og medvirke til at skabe den nytænkende folkeskole i Fredericia. Der skal være højt til loftet. Vi vil have en folkeskole i stadig bevægelse, hvor det er spændende og udfordrende at være for eleverne, lærerne og forældrene. En anerkendende folkeskole både i forhold til eleverne og lærerne. Socialdemokratiet og SF har i forhandlingerne med udvalgsformanden og borgmesteren i de seneste adskillige uger i den grad bidraget til den indholdsmæssige diskussion af vores fremtidige folkeskole. Og det gik rigtig fint. Hvor borgerlige kolleger havde, vil jeg nok sige, sådan med en jysk underdrivelse, knap så mange forslag, men tog øjensynligt med glæde imod rigtig mange forbedringsforslag fra os og fra SF. Men det gik op for os undervejs og langt hen i samtalerne, at selvom vi knoklede på med ændringsforslag og forbedringsforslag i stor stil på en overordentlig konstruktiv måde, så skulle vi ikke forvente nogen imødekommenhed på specielt et centralt punkt for os, nemlig ønsket om og behovet for en folkeskole til de små børn i Midtbyen. På det punkt slap det varme vand op, om man så må sige, og vi gik over til det kolde gys. Af hensyn til årstiden kunne man måske sige, at vi gik over til vinterbadning. Vi har argumenteret for en række helt centrale elementer i fremtidens folkeskole i Fredericia. Disse elementer fremgår af notatet fra skoleafdelingen. Det notat indgår også i vores forslag. Her vil jeg gerne fremhæve følgende. Vi vil ikke acceptere, at der gennemføres yderligere besparelser på folkeskoleområdet i 2013. Vi vil have et nyt, skarpt ledelsesgrundlag, hvor en synlig og krævende pædagogisk ledelse sættes i højsædet. Distriktsskolelederne skal ikke have fast arbejdssted på en af matrikelskolerne. Skole-hjem-samarbejdet skal styrkes og fuldstændig fornyes. Forældrene er de vigtigste i børnenes liv, og derfor skal forældrene i langt højere grad inddrages og forpligtes at tage ansvar for hele skolens liv. Den nytænkende folkeskole skal med andre ord udvikles. Det er gennem innovation og innovative processer, at læringen i folkeskolen skal tage et kæmpe skridt frem. Derfor skal vi systematisk efter vores opfattelse arbejde med radikal innovation i folkeskolen. Prøv at tænke efter, alle jer, der nu lytter på her, hvor spændende det bliver at være med til at udvikle en sådan folkeskole for eleverne, lærerne, forældrene og sikkert for rigtig mange flere. Det kan komme til at boble og syde over det hele. Det er de processer, det er der energien skal komme fra i fremtidens folkeskole i Fredericia. Det er det, vi er optaget af. Vi mener, at det er en selvfølge, at der skal være en folkeskole for de små børn i Midtbyen. Gennem de sidste 15-20 år har vi renoveret Midtbyen og gårdmiljøerne i den indre by, blandt andet for at få flere børnefamilier til at bosætte sig der. Det lykkedes.
Og derfor kan vi naturligvis ikke byde børnene og deres forældre, at de ikke kan benytte den lokale folkeskole. Fredericia C-projektet er af afgørende betydning for Fredericias fremtid. Det bliver en helt ny bydel, og indtil der kan bygges ny folkeskole der, skal en basisskole bevares på Købmagergade skole. Vi taler ikke om at bevare Købmagergade skole, som den kendes i dag, men vi ønsker, at der er en basisskole der. Så den kan blive fundamentet for en ny folkeskole på Fredericia C, når den tid kommer. Dertil kommer, at mange forældre i høringsperioden har været optaget af specialundervisning. Synspunktet har blandt andet været, at specialundervisning ikke skulle samles på Allé-skolen, men at flere matrikler ville være det rigtige. Det er vi enige i, og foreslår derfor, at specialundervisning etableres på Allé-skolen i klassetrinene 7. til 9. klasse, på Skansevejens skole, som vi har hørt om det, hvor autismetilbuddet skal bevares, og dernæst på Købmagergade skole fra 0. til 6. klasse. Og det var det her afsnit, som jeg nu lige har talt om, de her synspunkter om Midtbyskolen. Det var her, vi gik i gang med vinterbadningen, for lige at minde om det. Økonomien i det forslag, som Socialdemokratiet og SF her lægger frem, sikrer de 8 millioner til den nødvendige aftalte besparelse. 8 millioner kroner til den fortsatte udvikling af vores linjeforløb, den internationale skole, innovationsforløb osv., og idrætsskoleforløbene og midler til vores tosprogede elever, som vi kender det i dag. 5 millioner kroner, eller 4,6 millioner kroner, som Peter Weissel talte om, har således skilt os i forhandlingsforløbet. Disse sidste 5 millioner kroner, hvis de skal ind på bogen, om man så må sige, så kan de kun fremskaffes på en måde. Det er ved at reducere yderligere antallet af lærere i vores folkeskole. Det vil vi faktisk ikke være med til. Der vil ske meget i processerne over årene, men det vil vi ikke være med til. Vi er overbevist om, at vi får brug for alle gode kræfter og alle hænder, når den nye skolestruktur skal i funktion den 1. august 2013. Og så skal de lærere, jeg jo her står og taler om, de skal naturligvis undervise i vores folkeskole, og deriblandt på den nye basisskole på Købmagergade skole. Jeg skal derfor på Socialdemokratiets vegne anbefale, at byrådet stemmer for Socialdemokratiets og SF's forslag til ny skolestruktur og med det præciserede indhold. Klasserne og skolerne kan ses på tavlen. Jeg vil ikke gennemgå dem. Jeg tror, talen har været klar nok med hensyn til, hvad det er, vi taler om. Tak for ordet. Selv tak, og jeg vil gerne kvittere for et flot tid afholdelse. Præcis tale på kort tid. Jane Findal, værsgo. Men jeg vil så starte med at sige tak. Tak for alle de møder, vi er blevet inviteret til at deltage i. Tak for en rigtig god debat, når vi har været på møderne, og ikke mindst tak for de rigtig mange høringssvar, der er kommet, som vi i høj grad har lyttet til og læst grundigt på. Det er jo fuldstændig rigtigt, som de øvrige ordfører har sagt, at vi i Fredericia har en rigtig god folkeskole. Og at det er det, der er målet, skal fortsætte. Vi har gennem årene haft progression i elevernes faglighed. Det betyder også, at vi har haft progression i elevernes trivsel, fordi de to ting følges som bekendt altid ad. Vi har heldigvis også, som vi besluttede os til for 10 år siden, haft en forøgelse i frekvensen til gymnasiet. Flere og flere af vores elever i Fredericia er gennem årene begyndt at gå i gymnasiet. Det havde vi problemer med for 10 år siden, og det topper heldigvis nu. Vi skal selvfølgelig blive ved med at have økonomisk bæredygtige folkeskoler, vi skal blive ved med at have fagligt bæredygtige folkeskoler, og det er derfor, vi lægger om. Og der har været forklaringer hele vejen rundt om tomme stole i folkeskolerne osv., og det er fuldstændig rigtigt. Og det er fuldstændig rigtigt, at vi skal have en højere klassekvotient for at få økonomisk bæredygtige skoler. Det vi så også ved, det er, at når man har over 3 spor på en folkeskole, og det får vi jo ved at lave 4 distriktsskoler i Fredericia, jamen så er forudsætningen for, at alle kompetencer er til stede på en folkeskole. Det vil sige lærere med forskellige kompetencer, det vil sige psykologer og socialrådgivere, som er ressourcepersoner på de enkelte skoler.
Det betyder det rent faktisk. Det betyder også, at vi bliver i stand til at holde op med at udskille så mange elever fra den normale undervisning, som vi gør i dag. Vi får flere ressourcer til stede på folkeskolen, vi får flere penge fra dem, vi i dag har udskilt og ført ind i folkeskolen, og det bliver til god gavn for alle vores elever. Så vi er enige i det, der hidtil er sket, det vi kalder første fase af skolestrukturændringerne, nemlig at vi har 4 distriktsskoler i Fredericia, og vi er også enige i det indhold, som forvaltningen startede med at komme med, og som vi har fået ændret en hel masse ting på. Vi er også enige i, at de 8 millioner kroner, som vi har aftalt skal spares, skal indfries, og det gør de også med vores forslag. Vi er også enige i, at de 8 millioner kroner, vi sender tilbage til folkeskolen, skal ske, og det indfries også med vores forslag. Vi er så ikke fuldstændig enige i indholdet i det notat, der ligger til i dag. Så derfor kommer vi med et supplement til det notat, som er en del af det her forslag. Vi er heller ikke enige i, hvordan de forskellige matrikler skal stykkes sammen på de enkelte folkeskoler. Og derfor har vi stillet et ændringsforslag. Hvorfor er det nu så vigtigt at have en folkeskole i Midtbyen? Jeg ved ikke, om nogen af jer husker godt 15 år tilbage, hvor Indre By i Fredericia groft sagt var et plejehjem. Der boede stort set kun ældre borgere i Indre By. Det valgte byrådet på det tidspunkt, at det skulle ændres. Selvfølgelig skal en by være for alle mulige forskellige borgere, unge, børnefamilier og ældre. Så derfor gik vi i gang med store renoveringer, lavede kæmpe legeplads i Indre By, renoverede Østerstrand, lavede alle vores gårdmiljøer i stand, så de blev til gavn for børnefamilier. Og som Uffe har fortalt, så lykkedes projektet. Der flyttede rigtig mange børnefamilier til Indre By, og de skal ikke ud af Indre By igen. Fordi vi også har et kæmpe stort udviklingsprojekt, som det samlede byråd er meget optaget af. Det er det, vi kalder Fredericia C. Det er faktisk en helt ny bydel, der skal bygges og er ved at blive planlagt på Fredericia C. Og der skal vi bygge, det har vi i hvert fald aftalt med hinanden, daginstitution og folkeskole. Og hvad skal være fundamentet for den folkeskole, der skal ligge i Indre By på Fredericia C? Det skal naturligvis være en folkeskole, som i forvejen er i Indre By. Så vi vil ikke være med til at flytte Købmagergade skole ud til områderne. Den anden ting af selve strukturen er, at vi synes ikke, det er godt nok med en specialskole på 2 matrikler. Personligt har jeg deltaget i den arbejdsgruppe med forældre, som arbejdede med specialundervisningsområdet. Og det er meget vigtigt at sige, at specialundervisningen, uanset om den er på den specialskole, eller den er ude på de almene distrikter, skal foregå i søjler. Og derfor har vi brug for en 3. søjle på vores specialundervisning. Det betyder i vores forslag, at der kommer specialundervisning på Allé-skolen for overbygningseleverne med generelle indlæringsvanskeligheder, ligesom der er overbygningselever på almenområdet. Der kommer autister ude på Skansevejen, som vi har det i dag, og så kommer der specialundervisning på Købmagergade skole for 0. til 6. klasse, sammen med de elever, der går på normalområdet. Og sådan vil vi rigtig gerne have det. Så desværre er jeg ikke enig i, at der er cirka 5%, der skiller VKO og S og SF's forslag. Jeg ved ikke, hvordan man gør sådan noget op. Det er jeg i hvert fald ikke i stand til, men jeg kan fortælle, at det er meget afgørende punkter, der skiller os ad. Det er faktisk noget af det, vi har sagt lige fra starten af, da vi i fællesskab sendte en model ud til høring, nemlig
Det, der bekymrer os ved denne her model, vi sender ud, vi er jo enige i, at man sender en model til høring i enighed, men vi sagde på det tidspunkt, at nu lytter vi os til, om borgerne i Fredericia synes, det er godt ikke at have en folkeskole i Indre By. Det er der rigtig mange, der ikke synes, det er. De synes, at der skal være en folkeskole i Indre By. Så altså, jeg er slet ikke enig i, at det er en lille bitte del, vi er uenige i. Det er indholdsmæssigt ret meget, og det er strukturmæssigt rigtig, rigtig meget. Så altså, det er ikke kun Købmagergade skole, der skiller os ad. Det er også indholdsmæssigt, og det er også, hvordan vi synes, specialundervisningen skal organiseres fremover i Fredericia. Så kan man sige, er 5 millioner eller 4,6 millioner kroner meget, eller er det lidt? Vi tror på, at 1. august 2013, det kan godt være, der bliver en anelse kaotiske tilstande. Der er i hvert fald rigtig, rigtig meget, vi skal hjælpe hinanden med at få på plads. Og derfor er der brug for alle hænder. Så vi vælger altså at sige, de sidste 4,6 millioner kroner, som ganske rigtigt er beløbet, der adskiller de to forslag, dem vil vi gerne bevare som lærerstillinger. Vi vil gerne bevare de hænder til at hjælpe det hele på plads. Jo flere der er til at hjælpe det, jo bedre tror vi, denne her proces bliver god og så lidt med så få omkostninger som muligt for dem, det handler om, nemlig vores elever. Så vi vil, i stedet for at sætte pengene ind på bogen, så vil vi hellere bevare lærerstillingerne. Tak for det, Jane. Mange tak. Ja, man kan jo lægge de to forslag ved siden af hinanden. De er printet ud til alle, og så kan man jo se, om man synes, der er enigheder eller flere forskelligheder. Det er sådan set meget enkelt. Og man kan gøre det op i procent, det kan man jo selv vurdere. Susanne Eilersen, værsgo. Ja, tak for det. Det er jo altid svært at være et af de små partier, og så komme som en af de sidste, fordi mange af de ting, som man jo har skrevet ned og gerne vil sige, de er jo allerede sagt, så det kan godt være, at jeg kommer til at gentage et par ord her. Men det er jo rigtigt, at den her skolestruktur, den har været lang tid undervejs. Der har været en høringsfase. Vi har fået ca. 180 høringssvar. Det har været meget at læse igennem, men vi har brugt tiden på det. Vi synes, det har været rigtig vigtigt. Der har været mange bekymringer om lange skoleveje for de små elever fra elevskolen. Der har været bekymringer om, hvordan man kan inkludere børnene, som er ude i andre tilbud i den almindelige skole. Der har været i det hele taget mange bekymringer om specialområdet. Vi synes, vi har haft nogle gode snakke ude omkring, hvor vi blev inviteret ud. Vi synes, vi har lyttet til jer, og derfor så er vi også godt tilfreds med det forslag, som vi nu stiller på bordet i dag. For der skal laves en model for Fredericias folkeskole, som er fremtidssikret. Det skal være en model, som kan bestå i mange år, og det skal være en model, hvor der er tryghed for hele skoleområdet. Der skal være tryghed, og der skal være ro til at implementere det, der nu skal implementeres, for det bliver en stor opgave, vi skal i gang med. Og det er både for elever og de lærere, der nu skal udføre det. Og det skal vi give dem den ro og tryghed til, og derfor appellerer vi også til i Dansk Folkeparti om, at det her ikke bliver nogen sag, hvor der bliver slået valgkamp og andre ting på det, fordi det fortjener det ikke. Vi skal også sikre, at der er penge til udvikling. Vi skal sikre, at vi har mulighed for tolærerordning, at der er mulighed for holddeling på de klasser, der bliver nødvendigt for. Vi skal være sikre på, at vi kan inkludere eleverne. Vi skal også være sikre på, at vi kan udvikle vores IT og ny teknologi i skolerne, fordi det er der brug for fremadrettet. Det skal der penge til. Og jeg kan ikke rigtig forstå, hvordan S og SF får penge til alt det, de nu har stået og snakket om, fordi vi ved, at de 8 millioner, de skal tilbage i kassen i besparelse. De andre 8 millioner, det er sådan set det koster at opretholde den skole, vi har i dag. Opretholde Team Danmark, IT-skolen, opretholde de linjefag, der er på udbygningen, og så opretholde vores tosprogs taskforce. Og så er der faktisk ikke flere penge. Så hvis man vil noget af alt det andet, så er man nødt til at finde en model, der giver flere penge.
Og det skal nogle af de 5 millioner bruges til, at vi kan forbedre og vi kan udvikle vores folkeskole i Fredericia. Så det undrer mig lidt, at man stadigvæk kan udvikle alt muligt, som både S og SF siger i deres forslag, uden at der sådan set er ekstra penge til det. Men Dansk Folkeparti mener, at vi har fremtidssikret Fredericia skole med den model, vi lægger frem i dag. Vi kan bakke op om den, og vi er trygge ved, at vi fortsat har en rigtig, rigtig god skole i Fredericia. Tak for det, Susanne. John Bader, værsgo. Tak skal du have for det. Ja, Peter og Susanne, de er jo kommet med nogle glimrende indlæg om vores fælles forslag, så det jeg skal prøve, om jeg ikke gentager for meget af det, fordi det den 28. november sidste år, der vedtog byrådet jo at sende det her forslag om ny skolestruktur i høring. Og jeg tror, at vi alle 21 byrådsmedlemmer har et brændende ønske om at forbedre kvaliteten på undervisningen i skolerne. Vi har været igennem en historisk stor sparerunde på 100 millioner, som medførte, at skoleområdet de skulle spare de her 8 millioner. Vi er vist alle enige om, at vi helst ikke vil flere besparelser på det her område. Vi er nødt til at tænke nyt, så vi kan bevare og udbygge vores folkeskoler til et acceptabelt niveau. Derfor den her nye skolestruktur. Vi konservative har som udgangspunkt få en bedre skole for alle elever, svage såvel som de såkaldt almindelige elever, men vi er så sandelig også ude på at få en skole, så de dygtigste elever får udfordringer, så de også opnår en optimal læring. Vi er også meget opmærksomme på, at specialområdet og børn med særlige behov huskes og tilgodeses i den her nye skolestruktur. Vi konservative har igennem høringen og møderne lyttet, men ikke kommet med nogen løfter. Efter at have læst høringssvarene, så må vi indrømme, at der er noget, for at ikke sige meget, vi måske ikke har været opmærksomme nok på. For eksempel skolevejene. Er det hensigtsmæssigt, at små børn fra Allé-skolen skal ind på Egumvejens skole? Er det rigtigt at nedlægge Allé-skolen som folkeskole? Alle høringssvarene gav anledning til at stille en del spørgsmål ved vores første model. Vi har nu en model, som vi tror og håber på, kan opfylde de krav, der er til, at vi i Fredericia rykker på skoleområdet. Alt det her arbejde, det kan selvfølgelig ødelægges noget, hvis forældre og lærere de er negative. Men må ikke rigtig mange vil det her. Vi gør det jo for børnenes skyld. Med det forslag, vi borgerlige lægger frem, vil en nedlæggelse af Købmagergade skole være en realitet. Vi nedlægger ikke skoler, bare fordi vi er imod skolerne, men som en nødvendighed af, at der skal være penge. Penge, som kan bruges til udvikling af de 4 nye skoler i Fredericia. Det er helt afgørende for os. Og der vil også stadigvæk være skolebørn inde i byen. Der er nogen, der har sagt til mig, jamen I tømmer den jo helt for børn. Men det gør vi jo ikke, for der er jo heldigvis veldrevne privatskoler. Og jeg kan jo se, mange af dem, som bor derinde, de bruger også de privatskoler. Men som sagt, vi mener, at det her forslag er godt, og det støtter vi selvfølgelig. Tak. Ja, tak for det, John. Mads Lund, værsgo, Mads. Jeg vil godt starte med en lille bøn. Jeg vil ikke have noget imod, hvis man undlader at, fra borgmesterens side at vurdere, om det har været noget bras, jeg har sagt, eller det har været godt. Det synes jeg sådan set, jeg vil overlade til den øvrige del af byrådet. Så gjorde du mig godt nok noget forvirret, Thomas, med din indledning. Fordi jeg har sådan set forstået, at det var utrolig vigtigt, at vi ligesom bakkede op om det borgerlige forslag. Men nu kan jeg forstå, at der faktisk ingen forskel er, og at jeg derfor, altså med den lille bitte forskel, jamen så kunne man jo fristes til at sige, jamen så vil jeg undlade at stemme, og så må I klare jeres hanekamp. Jeg er til gengæld ikke enig med dig i, at der ingen forskel er. Og jeg har heller ikke haft det fag på mit studie, hvor jeg kan gøre forskelle op i procenter efter at have læst det. Men der er jo kommet mange nye fag på universiteterne siden.
Og der har du så lært et eller andet, som jeg i hvert fald ikke ved, hvordan man gør. Jeg vil godt starte, jeg har forberedt noget hjemmefra, men jeg vil godt starte med lige at kommentere lidt på noget af det, der er sagt. Ellers så bliver det nok lidt for rodet. Peter, han var inde på, at forskellen mellem de to forslag er 4,6 millioner. Det er rigtigt. Men der er altså også den forskel, at Købmagergade skole karakteriseres ved at være en af de eneste, vi ikke sådan for alvor har renoveret. Og jeg går ud fra, at der ligger et betragteligt beløb i renovering fremadrettet. Der er også blevet sagt, at vi har en fantastisk skole i Fredericia, og det har vi på grund af en masse dygtige lærere. Plus vores struktur i kommunen. Vores kommune er jo ikke ligesom Vejle. Vi har ikke sådan nogle reservater liggende 50 kilometer væk. Det er en meget lille, koncentreret kommune, og det gør selvfølgelig, at vi skal alt andet lige. Men hvis ikke vi er alt for klumret, så skal vi kunne drive en bedre skole for de samme penge i Fredericia. Så har jeg altså ikke oplevet Uffe, og det er sjovt at høre, fordi jeg synes sådan set, det har været et formidabelt arbejde, der er blevet leveret fra forvaltningen. Og vi har fået et rigtig godt materiale at kigge på. Jeg har altså ikke fanget helt den der med, at der er nogle specifikke personer, der skal have æren for de gode idéer. Jeg synes, der har været også et godt sådan, diskussions- og debatklima ganske længe. Men I må altså have haft nogle turbomøder, hvor jeg ikke har været med, hvor man ligesom kan sige, der er I kommet med det, der har været de helt vise sten. Det synes jeg så lidt er noget sludder, fordi jeg synes sådan set, det vigtigste, det må være, at vi rammer noget rigtig godt til sidst. Når jeg synes, at der er meget stor forskel på de to forslag, så vil jeg godt vende tilbage til din tale, Uffe. Fordi du har holdt nogle brandtaler om, at vi skal have Danmarks bedste skole. Og nu skal vi tage de skridt, der skal til. Du har også holdt nogle indlæg på nogle af de møder, hvor du har talt om overraskelsen over den der ressourcekapacitet, hvis vi fik en bedre udnyttelse af vores skole, altså flere elever kunne få hævet klassekvotienten. Det kunne frigive midler til, at vi kunne udvikle en spændende skole. Og det er lige præcis der forskellen er. Det er de penge, der skal til for at lave udvikling. Og man kan altså snakke om fatamorganaer og forklare jer, at I kan lave en fantastisk god skole, og I kan runde 180 km i timen. Der er bare ikke noget diesel på tanken. Og den diesel, der skal til for at kunne udvikle, og jeg tror altså, det går lidt lettere med at lave udvikling og være, jeg kan ikke huske, hvad det hedder det der. Der er et eller andet, når vi andre siger innovation, så kan du gøre det endnu bedre end innovation. Turbo-innovation, det kører bedre, hvis man har nogle midler til at sætte det i drift med. Og det er der forskellen er. Der er ikke penge i jeres forslag til for alvor at give den gas. Jeg synes, at vi har haft en rigtig okay proces. Jeg vil også sige, helt overordnet, at gå i gang med at lave en skolestrukturændring, det er gal mands værk. For ingen efterspørger den. De fleste vil helst have, at vi gør ligesom vi altid har gjort. Og mange af jer lærere synes, at det er skide træls, hvis I skal sidde et andet sted. Og hvis der er nogen, der begynder at flytte rundt på kaffekopperne, ude på nogle skoler, der har hver enkelt lærer sin kaffekop, og dem bliver der altså flyttet rundt på nu. Så det at begynde at flytte stole, og flytte elever, og flytte klasser og lave om, det er simpelthen vejen til bøvl. Og det er vejen til ballade. Hvis vi kigger på, hvad der er væsentligt, hvad der har været væsentligt for mig, så er det sådan set været helt overordnet. Kan vi få en skole ud af det, som giver en bedre undervisning til børnene? Hvis det er muligt, så må det være det, der er det væsentlige. Hvis vi kigger på, om det kunne være fedt også at have en skole nede i midtbyen, det kunne da være meget fint. Det kunne også være fint, hvis vi fik lavet en ekstra skole ude i Ertsø, for der kan være små langt hen til Lyng, hvis man bor i den gale ende af Ertsø. Kunne det være fint at lukke Allé-skolen? Ja, det kunne det, for så havde vi endnu flere penge til at lave noget udvikling for.
Det vil så have den ulempe, at der var nogle børn, der fik endnu længere i skole. Der vil være børn, der kunne få en 3-4 kilometer i skolen. Det, der har overrasket mig meget, det er, at der blandt alle jer kvikke hjerner derovre, ikke har været nogen, der har taget jeres mobiltelefon og så prøvet at tjekke afstande. For hvis man tjekker, hvor langt der er fra Nørretorv i Vejle ud til Damhaven skole, så er der 1300 meter. Det er præcis den samme afstand, som der er fra Torvegade 20 til Egumvejens skole. Der er 1300 meter, og hvis man tror på Google, det er ikke altid, man skal det, så tager det 13 minutter at gå. Hvis man er udstyret med en cykel, så går det endnu hurtigere. Så at sige, at vi ikke har en skole, der kan servicere midtbyen, når vi har en, der ligger 1300 meter fra centrum af Fredericia, indre by, det er noget sludder. Så er det der Fredericia C altså kommet til at gå en så meget på hjernen, at man vil prioritere, at vi har en skolestående standby, indtil vi får gang i byggeriet dernede. Jeg er med på, at når der kommer gang i byggeriet dernede, og der flytter 2.000 mennesker ind og bor dernede, så bliver der behov for en skole mere i den indre by. Men indtil da, der er 1300 meter ud til Egumvejen, eller 1900 meter ud til Trællevejen. Det burde ikke afskrække nogen. Men det er en højst besynderlig situation, vi har fået landet i. Fordi I har valgt sådan lige udenom mig at lave en eller anden stor gruppe, hvor I skal sidde og blive enige om alting. Den strækker sig fra Dansk Folkeparti i den ene side til SF i den anden. Og I har jo forhandlet ganske længe, men I ikke kunne blive enige. Hvis jeg så kigger på min situation, jamen, så var det letteste sådan set at tage sådan en Gunnar Christiansen. I gamle dage, der sendte Socialdemokraterne altid dissenterne til Harzen på et weekendophold. Så gjorde de ingen skade herhjemme ved afstemningerne, hvis ikke at de var enige. Så jeg kunne jo i dag vælge at sige, at jeg undlader at stemme. Og den tanke, den har været meget nærliggende, for jeg synes sådan set ikke, jeg skylder jer at redde jeres forslag. Jeg kunne også vælge at sige, at jeg støtter SF's forslag. Jeg vil ikke kalde det socialdemokratisk, for jeg tror, at det er et SF-forslag, det der ligger på den side. Og så kunne jeg sørge for, at der ikke rigtig blev lavet noget om sådan for alvor. Der kom ikke nogen penge til at udvikle skolerne. Vi får flyttet lidt rundt og få lavet det der med matriklerne. Men der sker ikke de der sådan radikale forandringer. Det vil der være rigtig mange forældre, der vil synes var godt. Fordi, som jeg sagde tidligere, modstand mod forandringer, det er da rigtig, rigtig voldsomt. Det ved alle danskere, at det der med forandringer, det er sjældent af det gode. Og Peter, de bank, som jeg ofte synes, du fortjener, dem behøver jeg sådan set ikke at give dig. Du har fået mange bank, og jeg er også ret sikker på, at du i de kommende 1,5 år vil få masser af flere bank af forældre og lærere fra alle dem, der er uenige med os om det, vi nu er i gang med at gøre. Til gengæld vil jeg sige, og det indledte jeg med, at det med at lave forandringer af den her slags, det er tumpet. For det kræver mod og mands hjerte, og det vil jeg gerne respektere dig for, at det har du haft. Jeg synes sådan set, du har drevet den her proces ganske flot. Og der er tit nogen, der har sagt, at Peter, det er ikke ham, der fører de store krige. Han kommer nok sidst. Men i den her situation, der har du faktisk valgt at gå forrest, og det vil jeg sådan set takke dig for. Og så vil jeg overlade det til de andre banker for en gang skyld. Nu er politik andet end strategi og taktik, så jeg vil vælge at følge min hjerne og have respekt for det, at vi skal have en skole, hvor vi prioriterer børnenes undervisningsmuligheder højst. Så jeg vil fremsætte et ændringsforslag, som i lange træk ligner det borgerlige forslag, men som giver større tryghed til lærerne, eleverne og forældrene. Jeg vil nemlig sige, at når vi nu vedtager det her forslag, så freder vi skolen de næste 4 år. Socialdemokraterne og SF har sagt 1 år. Jeg mener sådan set, at det her det er en radikal beslutning. Vi tager den største forandring, den klogeste forandring, og så piller vi ikke ved jeres budgetter i 4 år. Det er det forslag, der kommer fra borgergruppen. Det lyder samtidig,
Samme indstilling, så står der samtidig foreslår borgergruppen, at byrådet friholder skoleområdet for yderligere besparelser i perioden 2013 til 2016 for at skabe den fornødne ro på skoleområdet. Det er jeg godt med på. Jeg kan ikke forpligte i byrådet. Og jeg ved også, at nogle gange så løber politikere for det, de lover. Men det vil være mit løfte til jer, at når jeg stemmer for det her, så lever jeg op til det de næste 4 år. Jeg har altså ikke sat mig ned endnu. Men det gør jeg nu. Tak for ordet. Jamen, jeg vil da naturligvis anerkende, at det borgerlige forslag, jeg selv har været medstiller på, det er langt bedre end det andet forslag. Hvis det har lyttet forkert, så lad mig da præcisere det. Det mener jeg naturligvis, det er. Det har den afgørende forskel, at der er penge til udvikling. Det synes jeg også, jeg sagde i min indledning. Jeg håber ikke, det er forvirret nogen. Men jeg bekræfter jeg hermed, det du har sagt, at der er de forskelle, der er nødvendige. Vi går nu til en, om man så må sige, næste runde. Der er allerede en række personer, der har markeret. Den første, der har markeret, det er Peter Weisen. Derfor får han ordet nu. Og Uffe Steiner Jensen kan holde sig klar. Men nu er det med at markere, hvis man vil have ordet i anden runde. Værsgo. Jeg vil bare lige starte med at repetere, og det er blevet sagt mange. Det her, det handler om udvikling. Det handler om 4,6 millioner om året, og det handler efter min opfattelse i hvert fald i 9 år. Det er altså 40 millioner kroner. Det er mange penge. Hvis man hører, hvad SSF siger, så er det nu blevet til, at udvikling, det kan man klare uden penge. Jeg har været med en del år her, og der er nogen, der har været med længere end mig. Jeg tror aldrig, jeg har hørt, at SF har sagt, at udvikling kan gøres uden penge. Men det lyder da rigtig, rigtig godt, for det vil sige, så kan vi få endnu mere udvikling. Vi kan gøre noget uden penge, og så kan vi bruge de 4,6 millioner med masses udtryk til at sætte turbo på. Så det lyder da fantastisk, hvis vi kan det. Det vil jeg i hvert fald ikke på noget måde stemme imod. Det vil være helt super, hvis vi skal være det. Så vil jeg gerne lige sige til Socialdemokratiet, men det er vel også SF i den her sammenhæng, det med, der står sidst i jeres notat, som er omdelt og som også er blevet repeteret her i dag, at det med, at det er 5 millioner, der skiller os ad, og det er lærerstillinger. Og dem redder I. Det fatter jeg ikke, det må jeg sige. I starter med at sige, at vi har 4,6 millioner i forskel, og derfra trækker vi 2,1 millioner til at drive Købmagergade skole videre. Så røg der lige 5 lærerstillinger, skal jeg hilse at sige. De røg altså forløjs til at vedligeholde en bygning. Det er altså at tage bygninger frem for lærere, i hvert fald, hvis det er rigtigt. Så skal I huske, hvad jeg sagde i mit første indlæg. Der sagde jeg nemlig, at vi forestiller os, at nogle af de penge, der er i de udviklingspuljer, skal bruges til lærerkræfter. Så derfor vil jeg sige, det synes jeg simpelthen er noget sludder, I skriger og siger der. Det koster ikke flere lærerstillinger end jeres. Tværtimod, så vil jeg sige, jeres det koster på bygninger. Det kan jeg ikke fatte, det må jeg indrømme. Det regnestykke, det tror jeg lige, I skal prøve at rekalkulere. Så sagde du også noget om, Uffe, om processen, og jeg ved ikke, om du brugte ordet, at der var nogen, der lånte jeres synspunkter, eller du sagde, at de havde bidraget mere end andre. Det var i hvert fald noget i den retning. Sådan kan man jo opleve verden forskelligt, det må jeg indrømme. Fordi som jeg opfattede vores forhandlinger, og jeg skal ikke referere fra forhandlingerne i øvrigt, men så var det sådan set i hvert fald fra min side, og det var det også fra Thomas' side, så var det forsøg på at være imødekommende over for de synspunkter, I havde. Nu er det åbenbart blevet til, at vi har nærmest lånt, eller måske endnu værre ord, stjålet jeres synspunkter. Det synes jeg var lidt underligt. Vi prøvede på at være imødekommende, fordi vi meget gerne ville have jer med i en aftale omkring indholdet. Velvidende, at vi måske ikke kunne blive helt enige om det med Købmagergade skole, så synes vi altså, det var så vigtigt, at indholdet, det var vi enige om. Så vi prøvede at være imødekommende. Det beklager jeg, hvis det bliver en misforstået. Det skal vi nok lade være med en anden gang. Så til Jane. Altså, du taler om noget med, at Allé-skolen nu skal være handicapskole fra 7. til 9. klasse. Det fatter jeg altså heller ikke. Vi har i dag børn, der går derude, der er multihandicappede, sengeliggende, der ikke går i 7. til 9. klasse. Hvor skal de nu flyttes hen? Der har vi specielt indrettet lokaler til de børn. Hvor i verden skal de nu gå hen?
Der er der et eller andet. Det kan være, du har glemt at sige det. Det er muligt, men så kan du da få en chance for at sige det. Det vil jeg i hvert fald gerne have en forklaring på, hvordan det skulle kunne lade sig gøre, at vi har 7. til 9. klasse derude, når vi også har de andre, må de ikke være der mere. Det tror jeg i hvert fald også, der er mange af de forældre, der har deres børn der, de meget gerne vil have et svar på. Og så vil jeg endelig sige, og det vil jeg egentlig bare give John Bader ret, ikke? Altså, når man gør det her til en historie om, at nu har vi ingen skole i Midtbyen. Ja, for det første er det ikke langt, som Mads siger, til den nærmeste folkeskole, men vi har altså nogle rigtig gode privatskoler i Midtbyen. Og det kan godt være, at der er en politisk uenighed her om det med privatskoler, men altså, når vi snakker om, at det er en skole, og det var det, der blev sagt her, at vi ingen skole har, der skaber liv i Midtbyen, ikke? Så er det jo ikke en diskussion, om det er en privatskole eller en folkeskole. Jeg tror altså, at privatskolebørn, de skaber lige så meget liv som folkeskolebørn. Det har jeg i hvert fald svært ved at forestille mig, at de ikke gør. Ikke? Der er måske nogen, der tror, at de er mere artige. Det har jeg ikke nogen fornemmelse af. Så det tror jeg altså, det synes jeg også lyder som noget sludder. Så jeg synes, vi skal holde os til fakta, hvad det handler om. Vi er uenige, om vi skal bevare en skole i Midtbyen. Fair nok, ikke? Altså, det skal være, men vi skal have de rigtige argumenter med. Og så er der nogle spørgsmål, jeg gerne vil have svar på. Ja, tak. Og Uffe Sarner Jensen, værsgo. Over dit. Ja tak, jeg skal fatte mig i relativ korthed. Jeg kan høre, at Susanne Eilersen nævner ordet valgkamp. Jeg vil gerne sige, at det vi er optaget af, det er ikke valgkamp på hverken den ene eller den anden måde. Det er indholdet i fremtidens folkeskole i Fredericia. Så er det spændende, hvordan midlerne skal komme til at udvikle folkeskolen i Fredericia. Jeg ved ikke, om I alle sammen har glemt over på den her side af byrådssalen, hvad vi har opnået med Fredericia Former Fremtiden og innovative processer. Udgangspunktet er jo netop der, at det er idéerne, det er modellerne, der genererer energien. Derfor vil det da altid være rart at have 5 millioner kroner på bankbogen. Men hvis I forestiller jer, at de 5 millioner kroner, vi her taler om, er de midler, der skal udvikle fremtidens folkeskole i Fredericia alene, og der ikke skal ske noget andet ved siden af, så vil jeg gerne sige, så tager I voldsomt fejl. Og så må jeg sige, at jeg synes, det er fuldstændig fair at have et synspunkt om, at vi skal have en folkeskole i Midtbyen. Så kan Mads Lund google alt det, han vil, men det synes jeg faktisk er et fair synspunkt. Og så er der jo ikke nogen som Mads Lund, der kan håne folk, som I måske lægger mærke til. Altså, det er jo sådan efter Mads Lunds opfattelse, at socialdemokrater kan ikke tænke en selvstændig tanke. Det overlader vi til SF. Mads, det er nu gået over, og det har aldrig været sådan. Men at du bruger den der hånemetode fortsat, det undrer mig. Jeg blev ellers så glad, da du talte om de kvikke hjerner på den her side. Fordi det er jeg sådan set enig med dig i. Men nu er der ikke noget, der tyder på, at vores argumenter måske løber af med sejren i dag, kan jeg høre. Og så vil jeg gerne sige, at det der med, jeg kan jo sagtens se det interessante fedteri i dit forslag om at sige, et kæmpe stort kommunalt område, det kan man frede i 4 år. Det er fuldstændig umuligt. Hvis nu de borgerlige kolleger her stemmer for det forslag, så må jeg sige, så skvatter jeg ned af stolen af overraskelse. Ikke fordi jeg ikke kunne have lyst til at stemme for det forslag, men det er fuldstændig useriøst. I den verden, vi lever i, hvor der er den dynamik, og med alle de mange penge, vi bruger på blandt andet det her område, på andre områder, det er et dybt useriøst forslag. Og jeg kan sådan set sige det med det samme. Selvom vi vil elske at stemme for det, så gør vi det ikke, fordi vi ønsker at være seriøse politikere og se lige ind i den virkelige verden. Jeg glæder mig til at se, om dine borgerlige kolleger stemmer for det forslag. Det vil være enormt spændende, hvis det skete. Ja, jeg vil da i hvert fald så afsløre nu, når du har sat dig ned, at jeg har tænkt mig at anbefale de borgerlige kollegaer at stemme for forslaget. Da forslaget rummer en meget vigtig signalværdi. Så jeg er glad for, at du sidder ned i det, jeg har sagt det. Men det er vi med på, når folkeskolen det næste år skal lægge så meget om, så er det fair med en fredningssignal. Det signal er vi med på at sende. Kenny Brun Olsen, værsgo, og Jane Findal får ordet næste gang. Tak. Uffe, nu er mængden af idéer ikke lige med, at det er de bedste idéer. Og hvis jeg bare lige må nævne en lille ting. Da nu forslaget kom frem på forslag nummer 1,
med lukning af 3 skoler, der hørte jeg sige, det var ikke nok, vi skulle op på det dobbelte. Lad nu ligge. Det har taget en drastisk ændring, kan man sige. Jeg vil alligevel nu her bringe en ting på banen, som faktisk slet ikke har været inde i det her. Og det er af lidt anden karakter, men det er noget med, at i 60'erne, 70'erne og 80'erne, der brugte man byggemateriale, som der var gift i. Det var i maling, det var i fuger, og de ting, dem har man altså fundet blandt andet på Købmagergade Skole. Og det er sådan en ukendt faktor, som vi faktisk ikke kender til, hvad omfanget er. Og hvis vi bibeholder den, så skal vi have, samtidig med, at der skal renoveres dernede, som der aldrig er blevet gjort, jamen så skal vi også have fundet det gift og få det ud af skolen. Og det anbefaler man med den mængde, der er, at det skal gøres inden 2 år. Det er bare en ting, som vi bliver nødt til at tage med i det hele her. Jan Findal, værsgo. Susanne Eilersen antydede, at der var ved at gå valgkamp i det her. Det kan jeg kun sige. Det tror jeg er fuldstændig rigtigt, Susanne Eilersen. Hvis det så er os, du siger, at vi fører valgkamp, fordi vi ikke har det samme standpunkt som dig, så er jeg simpelthen nødt til at sige, at det synes jeg er ualmindeligt groft. Jeg synes, det er ualmindeligt groft, især fordi Dansk Folkeparti, da vi sendte det første forslag ud i høring, selv påpegede det store problem ved, at der ikke var en folkeskole i Indre By. Så jeg synes, det er groft. Og nu skal man så høre, at Købmagergade har giftige materialer. Er du godt klar over, at det har andre skoler i Fredericia også, og det skal der sørme gøres noget ved? Og så vil jeg også gerne sige, med den store renovering på Købmagergade Skole, det var jo kun, hvis Købmagergade Skole skulle bestå, som den var fra 0. til 9. klasse. Der er faktisk en del af Købmagergade Skole, som ikke er renoveret og som ikke er særlig pæn, og den tror jeg faktisk slet ikke, vi vil få brug for, hvis vi laver det forslag, som vi laver dernede. Det var den ene ting. Så må jeg sige, at jeg havde faktisk glædet mig lidt til i dag. Nu ved jeg godt, at man ikke altid skal tro på det, der står i avisen. Men i går, der stod der faktisk i avisen, at Mads Lund på det her byrådsmøde skulle være den store mægler. Og han har ikke ville løfte sløret for, hvad det var for et alternativ, der skulle samle VKO og SF i byrådssalen i dag. Senest på økonomivalgsmødet kunne vi heller ikke få det at vide. Nu kommer der så et rigtig godt forslag. Et forslag, som beviser, at det her, det handler jo ikke om anden populisme og valgkamp. Det handler jo ikke om at vil børnenes det bedste. Jeg forstår simpelthen ikke, at en så stor iscenesættelse ender med så lille en latterlig ting. Når Mads Lund gentagne gange i den her byrådssal har fremført, at det er simpelthen umuligt at forpligte et byråd ud over den periode, man selv sidder. Og derfor på den baggrund har stemt imod andre forslag, som skulle forpligte et byråd. Ikke engang på noget økonomisk, men på noget, der var indholdsmæssigt. Så synes jeg simpelthen, at det er det mest ugeniale samlende forslag, som den store mægler har fremlagt i dag. Det er så den ene ting med det forslag. Den anden ting er, at når Mads Lund er udpeget til at sidde i Fredericia C, og i den forbindelse overhovedet ikke synes, at det er relevant at tænke over, må det dog vil være en god helhed, at vi i forvejen havde et fundament for den folkeskole, som vi har aftalt med hinanden og bygge dernede. Var det må en god idé så at bevare en afdeling af en af folkeskolerne i Indre By? Det vil være en god helhedsbetragtning som medlem af Fredericia C's bestyrelse. Det synes jeg, og det er sørme ikke fordi, John Bader, at vi ikke synes, at de private skoler er et rigtig, rigtig godt supplement til folkeskolerne. Det er nødvendigt, at vi har gode og veldrevne private skoler, men det er sørme også nødvendigt, at vi har folkeskoler for det liv,
i Indre By. Det er bestemt ikke, fordi børn på private skoler ikke skaber liv, men det gør børn på folkeskoler også, og de skal så naturligvis have den samme mulighed for at gå i skole i Indre By. Så vil jeg gerne sige, jeg synes ikke, at I har stjålet nogen af vores synspunkter overhovedet i det notat, der ligger. Ikke et eneste er stjålet. I har taget dem ind fuldstændig, som de blev afgivet i de forhandlinger, vi har haft, og det synes jeg har været rigtig prisværdigt. I har så bare ikke selv haft behov for overhovedet at putte noget ind. Det er da også fair. Det er da også fuldstændig fair, at man ikke har det. Men jeg har jo altså ikke stået her på noget tidspunkt og snakket om lånte fjer, eller at I har stjålet nogen som helst af vores synspunkter. Og så omkring det handicappede. Hvis du husker, hvad jeg sagde indledningsvis, så vil der i vores model være handicap eller specialskole fra 7. til 9. klasse for de elever, der har de generelle indlæringsvanskeligheder på Allé-skolen. Og det var den forskel, der var på jeres forslag, hvor der vil være elever med de generelle indlæringsvanskeligheder fra 0. til 9. klasse, og dem, som vi har specielt designede lokaler til, de vil naturligvis være der. Ellers havde jeg nævnt, at de ikke skulle være der, Peter. Nå, undskyld, jeg får lige at vide, at du er ude af bestyrelsen i Fredericia C. Det beklager jeg. Mads? Det var ærgerligt. jeg fik sedlen. Det beklager jeg, men derfor vil jeg gerne opfordre dig til at tænke lige så livligt på Fredericia C, som du så hele tiden troede, jeg gjorde. Og meget passende får Mads Lund her med ordet. Værsgo, Mads. Ja, det er helt tydeligt, Janne, at det er godt med en soufflør. Det er tit, hvor jeg kunne drømme om, at der var lidt mere gang i Ivan, og at der var nogen, der stak der nogle flere sedler, så du kunne korrigere dine indlæg, ligesom du lige har gjort. For tænk så en flammende tale om, at jeg misrygter mit hverv i Fredericia C, når du selv har været med til at stemme for, at jeg ikke skulle sidde dernede længere. Det er eddermame en af de gode. Der kan man jo sådan set sige, at det er heldigt, at du til hverdag ikke måske sidder og kører mere med klatten, end du gør. Uffe, jeg er utrolig ked af, hvis du har opfattet det som hån. For det var det ikke. Det var blot den konstatering af det procesforløb, vi har været igennem. For der synes jeg, vi havde et helt stribe møder, hvor vi arbejdede med nogle positive udviklingstanker. Og hvor jeg synes, du var utrolig proaktiv, og nu skulle vi sammen finde den her løsning. Og vi ophævede ligesom partiskellene ganske længe. Lige indtil et møde, hvor du ikke var hjemme, så skulle vi lige pludselig i gang med nogle forhandlinger. Og det er også rigtigt, at SF har hele vejen igennem snakket om den skole nede i Midtbyen. Det medgiver jeg. Men det har jeg nu oftest hørt fra SF. Det kan så være, at I også har sagt det, og jeg ikke har hørt ordentligt efter. Det kan meget vel være. Hvis vi kigger på, om 5 millioner kan være med til at sætte turbo på noget udvikling. Altså, vi kan jo starte med at sige, at vi kan give eleverne, hvis ikke vi kan finde ud af andet, så kan vi jo i hvert fald finansiere måske noget, der minder om en times ekstra undervisning. Og det er måske ligegyldigt. Men Uffe, den her udregning med, at I mangler de 5 millioner, og I bruger dem til noget bygningsdrift. De penge, vi vil tilføre, vi regner jo ikke med, at de vil købe bøger for alle pengene. Vi regner også med, jeg regner med, at hvis vi tilfører 5 millioner til noget udvikling, så kan det godt være, at noget af det bliver brugt til noget tingeltangel og noget IT og nogle bøger. Men det bliver nok også brugt til nogle lærere, som fortæller eleverne, hvordan de slår op i bøgerne, hvordan de tænder computerne.
Så de penge bliver også brugt til lærerkræfter. Men I har fået skruet en god markedsføring sammen med, at I kan sige, at I vil ikke være med til at skære ned. Men det jeres problem, det er jo, at I vil bevare en bygning, som skal servicere nogle borgere, som dybest set ikke bor inden for voldene i dag. Og jeg mener ikke, I har ret i, at det er pjat at sige, eller I siger sådan set, at det er et problem for Fredericia, hvis vi må sige til børnene, at der er 1,3 kilometer hen til skolen. Det er altså et tilfælde for ufattelig mange børn i Danmark, at hvis der er en skole inden for 1300 meter, så er det en nærskole. Hvis ikke vi havde voldene, hvis nu man lige legede den frygtelige tanke, at voldene de ikke var der, jamen, så vil man da opfatte Egumvejens skole som en byskole. Og det tror jeg også rigtig, rigtig mange borgere opfatter Egumvejens skole som en, som mageligt kan servicere den indre by. Og jeg synes også, det er grufuldt at høre nogen sige, at hvis vi fjerner skolen dernede, så er der ikke nogen børn, der skaber liv. Altså, det er frygtelig sludder. Jeg synes, det er meget klogere at sige, når vi får gang i bebyggelsen nede på Fredericia C, så sætter vi os ned og laver en plan for, hvordan vi får den rigtige skole inden for voldene. Men det har vi altså nogle år til at finansiere, og når der kommer gang i salget af jord dernede, så kommer der også penge i kassen, så vi kan finansiere og etablere den skole. Men hvorfor udsulte vores nuværende skole de næste 5-6 år? Hvorfor ikke hellere sige, at nu tilfører vi de 5 millioner ekstra de næste 5-6 år, så vi kan udvikle skolen, og så til den tid, hvor vi for alvor får brug for den, der bygger vi skolen inden for voldene. Tak. Tak for det. For nu bare lige at sætte det i perspektiv. Vores udviklingsprojekt Fredericia Forum Fremtiden har fået 11 millioner over 3 år. Og det bilder vi os altså ind, vi kan gøre rigtig meget for de penge. Så kan man så regne ud, hvad 5 millioner kan gøre hvert år inden for 3 år. Godt og vel 15 millioner. Det bliver det så ikke helt. Det bliver 13-14 millioner nede i folkeskolen. Jeg er helt sikker på, at de kan gøre lige så store underværker, som Fredericia Forum Fremtiden kan gøre for byrådet og direktionen. Uffe Starne Jensen, værsgo. Jeg er ikke sikker på, at jeg helt hørte, hvad Kenneth Olsen talte om. Men hvis du sagde, at der var brug for at lukke nogle flere skoler, da vi omtalte det her første gang, så er det noget regulært sludder. Men det var måske ikke det, du sagde. Og så har jeg lige trukket bemærkningen tilbage. Men resultatet af det, vi lægger frem i dag, det er resultatet af vores diskussioner, det er resultatet af høringsprocessen. Og vi har altså, selvom jeg har høreapparat på begge ører, så har vi faktisk slået ørerne ud, Kenny. Og det er resultatet af den høringsproces, som vi nu lægger frem, og de drøftelser, som vi i øvrigt har haft med hinanden. Så har borgmester Thomas Banke talt om, at der skulle nødig gå politik i folkeskolen. Hvis der er nogen, der siger, at det ikke er at have med politik at bestille og indrette fremtidens folkeskole, så tager du fejl, Thomas Banke, i den grad. Det er måske et af de vigtigste politikområder, vi overhovedet har med at gøre. Nu er det foreløb mig, der har ordet. Er vi enige om det? Og så det der med, at Mads Lund siger, udover at han har den hånende facon, som jeg er nødt til at repetere, fordi det har du, Mads Lund. Og jeg har ikke sagt det så klart til dig før, men nu siger jeg det, så du ikke kan misforstå det. Det har du. Du skulle lægge den fra dig. Det vil klæde dig. Men at vi skulle med det her forslag udsulte folkeskolen, det er jo noget regulært røv. Der er set med de her udviklingsbriller, så er der masser af penge i folkeskolen. Der er masser af penge i folkeskolen. Vi har jo haft den tankegang, at vi kunne ikke udvikle noget som helst, medmindre vi fik 1 million eller 2 eller 3 eller 4 til det. Det er i den grad en gammeldags tankegang. Det skal forekomme indefra. Det er processer, der skal foregå i organisationen. Derfor ville det da være rart at have 5 millioner i vandkandeprincippet, som en tidligere skoledirektør sagde. Det er slet ikke det. Det er anerkender vi gerne. Men kræfterne skal komme et andet sted fra. Og at vi så skulle opleve her til sidst i denne her debat, at hele den borgerlige gruppe i dette byråd vil opføre sig fuldstændig økonomisk uansvarligt. Det er godt nok overraskende. Det er nærmest chokerende, at det forslag kommer, og jeg kan forstå, at det er det, der er kompromiset. Jeg må gratulere Mads Lund for det demagogiske i det forslag,
Det er flot gjort, men at kunne få dine borgerlige kolleger til at stemme for det, det er rystende, vil jeg gerne sige. Så her er vi nødt til at tone rent flag. Det er ikke sådan, man driver kommune. Det er ikke sådan, man driver økonomisk ansvarlig politik i en kommune, skulle jeg hilse at sige. Nu bliver der så valgt et nyt byråd på et tidspunkt, og så må vi jo se, hvad det byråd finder på. Men det her, det er simpelthen ikke model. Det er virkelig dybt overraskende. Mads Lund, du er god til overraskende forslag. Det vil jeg gerne tage hatten af for. Men at du også kan få nogen til at stemme for det her forslag, det er nærmest chokerende. Jeg tror, de fleste har mærket, at de medarbejdere, der til stede her, at der er blevet ført en ganske økonomisk ansvarlig politik i den her byrådsperiode indtil videre, og det agter den borgerlige fløj naturligvis, de partier, jeg kan tale på vegne af. VK, det tør godt gøre her og fortsætte med. Vi har sådan set været ude i den største sparerunde nogensinde i kommunens historie. Det kunne være, at vi skulle henholde os til fakta også. Vi har rent faktisk ført en meget økonomisk ansvarlig politik, og beskylder os for det modsatte er lidt urimeligt. Ja tak, jeg har 2 indskrevet på talerlisten, Janne Findel og Uffe Starner Jensen. Blot til venlig orientering. Jeg er ret sikker på, at mange synspunkter har været gentaget et par gange allerede. Blot til venlig orientering. Janne Findel, værsgo. Jeg starter lige med dig, Kurt. Jeg var ikke helt klar over, at vi kun havde en hensigtserklæring. Men det er da rart at få det at vide, om at der skulle være en folkeskole på Fredericia C. Men det du sagde, da vi gik i gang med at sende det her forslag ud, det første forslag, det var, at du synes det var ærgerligt, at der ikke var en folkeskole i Midtbyen. Så vil jeg gerne sige til Peter Weissel omkring de 4,6 millioner kroner. Jeg var så heller ikke klar over, at Købmagergade skole i jeres model skal nedlægges totalt og ikke bruges til andre aktiviteter, hvor der skal bruges varme og el og rengøring osv. Det var jeg ikke klar over. Det troede jeg simpelthen var således, at vi skulle flytte nogle andre aktiviteter, for eksempel vores ungdomsskole, som har brug for mere plads osv. derned. Og så beklager jeg. Jeg vidste ikke, at du selv havde skrevet det oplæg, vi fik. Det beklager jeg selvfølgelig, at du har gjort. Så kunne jeg rigtig godt tænke mig, at denne her debat kunne handle om, hvad er det rent faktisk, vi synes, der er kvalitet i folkeskolen. Synes vi ikke, at det er kvalitet, at vi i vores overbygningsskoler kan komme til at folde vores profillinjer ud, når vi nu ved, at det har været en motivationsfaktor for unge elever i forhold til at bevare lysten til at lære. Er det ikke det, der er kvalitet? Det er det i høj grad for os, og det er derfor, vi har været med til at oprette 4 distriktsskoler, så vi blandt andet kunne få overbygningsskoler. Og så er det en kvalitet for os, at vi nu endelig har chancen for at lave ressourcecenter, specialcentre, så vi rent faktisk kan holde op med at udskille så mange elever, som vi har gjort tidligere. Så er det kvalitet, at vi får alle kompetencer i spil hos lærerne på de her store skoler til gavn for eleverne. Det er ikke kvalitet for os, at Mads Lund foreslår, at folkeskolen i de næste 4 år er fredet, når vi rent faktisk ved, at det er slet ikke sikkert, at han af et nyt byråd får opbakning til det. Det er fuldstændig forkert måde at lave kvalitet på. Kvalitet handler om indhold, og kvalitet handler om, hvordan man kvalificerer det, man har i forvejen, så det hele tiden, undskyld mig udtrykket, sparker røv. Og derfor er kvalitet for os at bevare en folkeskole i Indre By, sådan så vi kan bruge den som fundament for at lave en ny folkeskole nede på Fredericia C i vores nye by dernede. Det vil naturligvis ligge i sagens natur, at hvis man som konsekvens af det her forslag står med en tom bygning, så kigger man på den eksisterende anvendelse og får det optimalt ud af det, ud fra den beslutning, der bliver truffet i dag. Det vil jeg gerne høre over understrege. At det ligger helt naturligt i forlængelse af en sådan beslutning. Uffe Starner Jensen, værsgo. Peter Weissel har nogle gange efterlyst, om der skal være varme i Købmagergade skole, kan man sige, i den skole, vi taler om. Og der skal naturligvis være varme. Sådan er det jo.
Men så må jeg sige, at Peter Weiss sagde noget meget, meget interessant. Jeg kan man forstå, at Mads Lunds forslag er ren varm luft. I kan ikke regne med det. Offentligheden kan ikke regne med det. Det er kun en hensigt. Det er rent snyd. Altså, der er ikke noget i det. Og det vil naturligvis klæde, synes jeg, mine borgerlige kolleger, hvis de bider til bolle her og siger, jamen det er en hensigt. Og jeg mener, hvad er det for noget? Det er ren varm luft. Der er altså ikke noget indhold i det forslag, I nu stemmer for. Kan jeg forstå på det, Peter Weiss sagde? Det er en hensigt. Og det vil sige, Peter har jo naturligvis den samme bekymring, som jeg har, det er, at på den måde kan man ikke drive økonomisk politik i en kommune. De vil godt æde et par gamle kasketter på, at det kan man ikke. Men det er jo interessant, at det er bare varm luft, vi sidder her og taler om. Og det håber jeg sådan set, Mads Thybo fra Dagbladet får med, når nu vi får vedtaget det her forslag om lidt. Om jeg skulle lige se, om han var med endnu. Det håber jeg, vi får skrevet, og ellers må vi jo få det skrevet alle mulige andre steder. Fordi Peter har jo lige afsløret, at det er rent varm luft. Og i øvrigt tak for det, Peter. Så vil jeg også gerne, fordi det er nu, jeg nok tager ordet for sidste gang i den her spændende debat, sige tak til alle dem, der har knoklet med det her. Også alle, der har deltaget. Både for de kommentarer, der er gået os lidt med, og så også de mange kommentarer, der er gået os imod. Og det er selvfølgelig lidt usædvanligt at sige tak for tæskene, men det har vi sådan set fortjent. Og i virkeligheden er der flere tæsk i det her, men det har Mads Lund så udmærket redegjort for. Men vi håber naturligvis for en god folkeskole ud af det her. Vi mener, at det her kunne være gjort bedre, og nu er det rart at få at vide, at det sidste forslag fra vores borgerlige kolleger, det er der absolut ingenting i. Peter Weissel, værsgo. Jamen, jeg tror, du overtolkede det, jeg sagde. Jeg synes nu ikke, det er varm luft. Man kan godt sende et signal til et nyt byråd om, hvad vi har til hensigt. Det gør vi rigtig mange gange. Vi har i din periode som borgmester arbejdet med visioner, politikker, målsætninger, som rækker langt ind i næste byrådsperiode. Og dem har vi ellers gjort rigtig, rigtig meget med dig i spidsen. Stor ros for det. Prøvet at leve op til, også for nye byråd. Så det synes jeg nu ikke er så usædvanligt. Jeg synes, det er lidt useriøst at kalde det for varm luft, at man sender et signal om, at det er vores hensigt. Det synes jeg faktisk ikke også. Men lad det ligge, det er vi ikke enige om, og sådan bliver det. Ikke? Så var der den, jeg synes, jeg havde en ting mere, men den har jeg glemt, så den springer vi over. Så det var lige, det er nemlig ukorrekt. Når vi lager Købmagergade skole og driftsudgifter på 2,1 millioner, så kommer det fra de børn, vi flytter derned. Altså, de er der i dag, de er inkluderet i det. Det er ikke de driftsudgifter, I snakker om. Der er 2,1 millioner i at drive Købmagergade skole. Så det er altså ikke rigtigt, det I siger. Det kan vi få regnet ud bagefter, så kan vi så dokumentere, fordi det er lidt svært her at få det klaret, ikke også? Men det kan vi mødes om, så kan vi så slås en anden gang om det. Mads Lund, værsgo. Ja, man skal høre meget, før høreapparatet det falder ud af ørerne på en. Borgergruppens forslag, det er blevet kaldt latterligt. Det er blevet kaldt lille. Uffe sagde, det var et... jeg kan ikke huske, hvad det første... Jeg har jo sådan lige nærheden af Ros forslag på et tidspunkt. Nu er det så blevet kaldt uansvarligt, og han har holdt et længere indlæg om at kalde det varm luft. Jeg vil godt læse det op igen. Samtidig foreslår borgergruppen, at byrådet friholder området for yderligere besparelser i perioden 2013 til 2016 for at skabe den fornødne ro på skoleområdet. Hvis det bliver vedtaget, så er der et antal partier, der har sagt, at det er vores politik på det område for de næste 4 år. Så er det også rigtigt, at så kommer der et byrådsvalg, og så bliver der valgt et nyt byråd. Så ved borgerne, og der kan man så sige, der kommer der måske noget valgkamp ind i det, så ved de, at hvis de lægger en stemme ved et parti, der har stemt for det her, så er der ro på skoleområdet ind til og med 16. Hvorfor har det for os været en god idé? Vi har drøftet det indgående. Det er faktisk over en måned siden, vi behandlede det på et formøde i borgergruppen. Jamen det var, når man laver en stor forandring og forklarer folk, nu skal I udvikle noget nyt. Så er det jo en god idé, at de ved, at den jord, de står på, den ikke gynger.
Og det ville da være usselt, Uffe, og så sige, nu laver vi en stor nedskæring. Vi putter 8 millioner i kommunekassen. Vi lukker nogle skoler. Og så om et år, så kommer vi lige at hente alle pengene ned i kommunekassen igen. Det er den garanti, vi gerne vil stille, at det kommer jeg ikke til at medvirke til at gøre. Og det kan du så kalde varm luft. Jeg ved ikke, det er ikke hårdt, når du siger det, Uffe. Det er sådan venligt. Jeg opfatter det lidt af det, du siger, som sådan noget surhed eller noget vredesudbrud eller et eller andet forsøg på at forføre tilhørende. Det er meget vigtigt, at det står i dagbladet, at Uffe mener, det er varm luft. Ja, selvfølgelig er det vigtigt. Men Uffe, man kan jo vente om, og så kan man sige, hvad er det, der står i dit forslag? Der står, vi vil ikke acceptere, at der gennemføres yderligere besparelser i 2013. Men vi har ikke vedtaget budget 2013 endnu. Det skal jo først vedtages til efterår. Altså, med din retorik, så er det jo også varm luft. Det du selv har foreslået. Jamen, du kan da ikke forpligte, vi laver jo ikke næste års budget i aften. Det er lige så meget hensigtserklæring i dit, som i det forslag, vi stemmer om lige om et øjeblik. Alt andet er jo noget røvl. Jeg er også ved at være færdig nu. Jane, alle de ting, du snakker om med at lave kvalitet i folkeskolen, det er vi jo alle sammen enige om. Det har vi været enige om på alle de møder, vi har holdt. Der, hvor skillelinjen den er, det er jo, at du siger, at det er en kvalitet for folkeskolen, at vi har en ekstra skole i den indre by. Og det har vi valgt at så sige, det er ikke en voldsom kvalitet for borgergruppen, om der er nogle børn i indre by, der får 1300 meter i skole. Der skiller vandene så for os. Vi vil hellere bruge de midler på noget pædagogisk udvikling i skolerne. Så kommer den der snak om opvarmning. Jamen, den skole bliver i dag opvarmet af midler på skoleområdet. Og hvis den skal bruges til noget andet efterfølgende, jamen, så må vi jo finde de midler et eller andet sted. Men det er jo ikke fra skoleområdet. Nu sparer vi altså opvarmning og vedligeholdelse på skolebudgettet af Købmagergade skole. Skal den overgå til at være skal Hanne have den som pensionistcenter? Jamen, så må Hanne finde nogle penge på en eller anden pensionistkonto til noget fyringsolie eller noget fjernvarme. Altså sådan hænger den kommunale økonomi jo sammen, og det ved du udmærket godt, Jane, at når man nu tager den ud af skoleområdet, så belaster den ikke det budget længere, og så kan vi bruge de penge til noget andet. Tak. Der er 3 tilbage på talerlisten nu, og vi fortsætter debatten, så længe byrådet ønsker det. Men jeg vil dog sige, at jeg har gjort en observation omkring Mads Dybo, uden at drage ham for meget ind i byrådets debat. Han har nemlig ikke noteret noget det sidste halve time, så måske han har fået synspunkterne med. Jeg har luret dig, Mads. Børge Larsen, værsgo. Det er normalt ikke det, normalt siger så meget, men jeg erindrer. Nu har vi haft mange temperatursvingninger herinde i dag, synes jeg, varm luft og kold luft. Men jeg modtog en mail fra en socialdemokrat her for 2-3 måneder siden. Han nå is i maven, og det vil jeg næsten formode, at der er andre herinde, der også har fået en mail, hvor der stod, han nå is i maven. Men det føler jeg da, at der er nogen, der har fået tøvejr i maven i stedet for. Det var bare det. Jeg må få forslaget, som det ligger. Så lige til sidst, nu skal vi jo passe på, og jeg håber så, at det måske kan blive slutten. Vi kan jo også tale så længe, at vi tæller os rigtig fra hinanden. Så det vi er enige om, det bliver vi faktisk uenige om. Det får vi næsten det, når vi hører på Jane her til sidst. Ikke? Og det overordnede, vi virkelig var enige om, det var faktisk det, du sagde i dit forrige indlæg. Det med, at vi laver vores overbygningsskoler og vores indskoleskoler. Og det vil jeg gerne sige. Hvis der var nogen, der i aftes havde været på Skjoldborgvejens skole, det var der så nogen, der ikke var, så ville de have hørt mig stå op og forsvare det. Du talte ikke lige med nu i dag. Og for adskillige, der var meget kritisk over for det forslag. Og det sagde jeg, fordi at vi har et byråd, der har en holdning om, at vi gerne vil lave den skolestruktur med linjer skole. Det tror vi virkelig på, 21 byrådsmedlemmer. Og det synes jeg er vigtigt her til sidst. Vi tror sådan set på den overordnede struktur, alle 21 i det her. Lad os kæmpe for det. Med de ord sætter jeg mig også. Bente Ankersen, værsgo, kom indenfor i talerrækken. Det er sådan set, nu tror jeg, det er seriøst måske er overstået. Så jeg vil bare lige sige, at Mads, han er jo rigtig god i underholdningsafdelingen. Og han mener altid, den kvikke elev i klassen, Mads, jeg må skuffe dig.
Fordi jeg har på nogle af de møder, vi har rejst rundt, rejseholdet, det halve af byrådet har været rundt til, underholdt med, hvor langt der var fra Oldenborggade til Skansevejen, 2,6 kilometer, fra Korskærskolen, Alléskolen til Egevejsskolen, der er 2,7 kilometer, og fra Oldenvænget og Koglevænget til Bøgeskov skole, der er 2,9 kilometer. Det var bare lige til din underholdning. Er der flere, der ønsker at bidrage med den geografiske dimension af den debat? Så synes jeg, det er fair, når vi nu har haft en debat på godt 2 timer, at man så også får lov at komme med den meningstilkendegivelse, som man nu engang måtte repræsentere. Og der er jo altså stillet 2 grundforslag fra starten af. Der er så kommet et suppleringsforslag. Og derfor vil jeg med byrådets tilladelse sætte S og SF's forslag til afstemning først. Så S og SF også får lov til i praksis at markere deres støtte til det forslag, som jeg har lyttet mig til formentlig ikke har et flertal. Dernæst vil jeg sætte Mads Lund og borgergruppens ændringsforslag til afstemning, da det er et supplement til det andet grundforslag. Og jeg vil tillade mig at konstatere, at det lyder som om, der kunne findes et flertal for det. Og det er den afstemningsprocedure, jeg vil foretage indtil videre med byrådets tilladelse. Hvis I kan acceptere det, så går vi til det nu, og så må vi se, hvordan det ender. Og skulle det ikke ende, som jeg har lyttet mig til, så må vi lige prøve en gang til. Men først skal jeg høre, hvem der kan støtte Socialdemokratiet og SF's forslag. Det kan Socialdemokratiet og SF. Hvem kan stemme imod? Det kan Venstre, Dansk Folkeparti, Det Konservative Folkeparti og Borgergruppen. Dermed er forslaget faldende. Det næste forslag, jeg vil sætte til afstemning, det er Borgergruppens forslag. Og Borgergruppens forslag, det skal jeg høre, hvem der kan støtte. Det kan Venstre, Dansk Folkeparti, Det Konservative Folkeparti og Borgergruppen. Og hvem stemmer imod? Det gør Socialdemokratiet og SF. Dermed har et forslag nu vundet 11 mandater mod 10. Og det er dermed vedtaget. Og vi har hermed en ny skolestruktur, som jeg blot skal appellere til, at vi alle sammen trækker på samme hammel omkring. Det skal være den aller sidste appel herfra til alle jer, som jeg godt kan se, kommer fra skolerne. Der er mange af jer fra skolerne i dag. Lad os nu stå sammen om det her, trods den her uenighed. Lad os få gjort det bedste for vores børn. Alt det, som der lige er kommet ud af munden på alle de her mennesker her, inklusive jer selv, handler faktisk om dem til syvende og sidst. Kom godt hjem og hils hjemme.